Jeg er på vej til Aalborg Lufthavn, fordi jeg skal med det næste fly til Oslo. Og det skal jeg, fordi at jeg skal på noget produktkursus. Så det bliver meget spændende. Og jeg tænker egentlig, at jeg vil tage med her de næste par dage. Ikke så meget på kursuset og alt det der, men mere sådan det med at rejse alene og sådan noget. Glæder jeg. Eller, se med. Vi har alle noget, som vi aldrig siger højt. Du kan stole på, at det ikke kun er dig, når vi altid skal ramme rigtigt og perfekt. Men vi er alle sammen bange for stort set alt det samme, når verden visker træet nu ikke forkert. Jeg ser alt for mange gange folk mister deres flamme. Jeg er færdig med at lytte til det der. Du må egentlig godt se mig, når jeg fejler. Der er sikkert nok flere, der synes jeg sejler. Fuck hvad andre siger, giver sgu ikke en fuck mere. Så gjorde det fandme, venner. Vi nåede hele vejen til Oslo, eller Skjetten, eller hvad fanden det hedder. Og nu skal jeg til det her produkttræning. Jeg glæder mig lidt til at se, hvordan det kommer til at forholde sig i morgen, fordi at jeg er jo kommet en dag før. Rigtig mange, de kommer først i morgen. Det er også derfor, jeg skal finde ud af, hvad jeg skal lave her i aften. Jeg regner med, at jeg tager ud og går en tur, og så ser jeg om, at jeg kan finde noget at spise. Jeg havde taget min hue med, fordi jeg tænkte, at Norge, det er jo koldt. Norge, det er skiferie. Norge, det er et sted, hvor man skal have huer på. Og da jeg så kommer ud af flyet, der lægger jeg mærke til, at der er faktisk fuldstændig samme temperatur, som der var i Danmark. Jeg tror endda, der var 17 grader, da vi landede, og det er nok måske endda lige et par grader varmere, end der var i Danmark, da jeg tog afsted. Men jeg synes bare, det er sjovt, at man får den her idé om, hvordan et land er, og så er det bare ikke helt sådan alligevel. Jeg var selvfølgelig inde og se vejrudsigten inden, så jeg er jo ikke helt idiot. Men jeg tænkte bare, en hue, det var godt at have med. En helt anden ting, det er, prøv lige at se, hvad der er under sengen. Der er lys, så det vil sige, at når jeg skal op og tisse i nat, så bliver det ikke noget problem med at finde en kontakt eller et eller andet. Fordi at, så kan jeg bare, ja, så lyser sengen for mig. Det er sgu lidt fedt. Vi har hotellet her i baggrunden, og jeg er så på vej på Burger King for at finde noget at spise. Det er lige det, der ligger nærmest, så det er det, vi gør. Venner, nu kan jeg fortsætte min færd her. Nu har jeg fået noget at spise, så alt er godt. Jeg prøver lige at gå en eller anden vej for at se. Også fordi jeg håber lidt på, at jeg kommer forbi en tank, så jeg køber nogle snacks eller sodavand eller et eller andet. Men hvis jeg ikke gør, så går det nok også. Så venner, så er jeg på vej i seng. Og i morgen, der ved jeg ikke lige helt, hvor meget jeg får optaget endnu. Dagen starter sådan officielt kl. 10, og, hvor at vi skal have en hel masse produktkendskab, læring. Så prøver jeg at opdatere lidt derinde imellem, og ellers så kommer der selvfølgelig lidt opdatering om aftenen. Jeg tænker, at jeg vil gå i seng nu, og så ses vi i morgen. Hold nu kæft, jeg var da lige ved at glemme, at jeg har vlogget der. Nej, det gjorde jeg selvfølgelig ikke, jeg kunne aldrig få glemme jer. Vi er ved at være færdige med det meste af dagen nu. Vi har været rundt og se et hav af forskellige brands. Det er kaffemaskiner, det er støvsuger, det er blender, det er whatever. Men det er selvfølgelig ikke det, som det skal handle om. Pointen af videoen, det er jo at vise, at jeg sgu godt kan rejse for mig selv. Men her om en halv time, der skal vi mødes, fordi så er der middag. Og jeg skal nok lige prøve at optage noget derfra. Det er i hvert fald her, hvor vi alle sammen lige mødes om aftenen til middag. Og en ting, der er mega fed, det er, at der er Red Bulls ved næsten alle de steder, vi har været ved. Og jeg har altså taget flere, end jeg kunne drikke, så jeg har to til at stå her på værelset her til om aftenen, eller måske måske tidlig. Men jeg tænker, at jeg vil lige slappe af lige 5-10 minutter, og så vil jeg gøre mig klar. You got a guest? Hello, Snorre. Hello, Daniel. Welcome to Power Up SDA Gala. Så er dagen ved at være slut, venner, og jeg har fået en hel masse indblik, og det har været rigtig fedt. Jeg prøvede at gribe lidt stemningen på video her til aften med aftensmaden og et lille show, der var der med en eller anden norsk sanger. Og jeg tænker egentlig, at jeg vil til at
lige at pakke det mest basale, fordi at jeg skal tjekke ud i morgen inden kl. 8. Hej venner, det er mig Kasper. Jeg ved godt, at den her video den blev lidt kort, og det var egentlig også meningen, at den skulle være længere, men jeg fik lidt travlt de her dage, hvor jeg var afsted. Men når det er sagt, så håber jeg, at den her video gav dig lidt mod på at rejse alene, fordi enhver idiot kan gøre det. Selv mig.